jeg møder nogle af mine bedste projektledere. De kommer og siger til mig, det her projekt, det kan jeg ikke lige køre efter bogen. Jeg gør lige det, og jeg gør lige det. Men det næste projekt, jeg får, det bliver det rigtige projekt, så vi kan køre på den rigtige måde. Hvad nu, hvis den rigtige måde er den forkerte måde? Der kommer ikke et nyt projekt, hvor modellen passer. Derfor skal vi finde en model, der passer til den måde, projekterne er på i dag. Nu arbejder jeg inden for produktudvikling, og der oplever vi, at teknologier bare konstant bliver udviklet hurtigere og hurtigere. Markedet flytter sig hurtigere. Kundernes behov flytter sig nogle gange relativt hurtigt. Og hvis der går for lang tid fra idé til vi faktisk får lanceret et nyt produkt, så bliver værdiskabelsen udhulet. Og så får vi ikke opnået den ønskede effekt. Så effekt og hastighed hænger sammen. Så det er en balance. Når det gælder projekter, så tror jeg, at vi i en årrække har forsøgt at få en lidt forældet projektmodel, som er firkantet, som tænker sekventielt, tænker, vi skal forsøge at isolere kaos fra projektet, vi skal forsøge at skabe orden til at passe i en verden, som jeg kalder rund. Den er kaotisk, den er uforudsigelig, den skal gå hurtigt, så vi kan ikke køre ting sekventielt. Vi er nødt til at køre den parallelt. Hvis jeg skal være ærlig som forsker, så er jeg nødt til at sige, det er det eksperimentarium. Og det er interessant at finde ud af, i hvor høj grad vi bliver i stand til at presse de der pilotprojekter til at gøre noget. Det er sådan det første, at pilotprojekterne lykkes. En mere effektiv udnyttelse af de ressourcer, både penge, men også menneskelige ressourcer, der bruges på projekter, det vil gavne konkurrenceevnen. Og det tror vi på, at projekt Half-Double vil være i stand til. Hvis vi kigger på projekter i virksomheder, så er det jo altid noget med fremtiden. Det er altid noget med strategien. Det er altid svært. Jeg synes, man skal have ekstremt høje ambitioner for projekt Half-Double. Så det her med at tro, det er noget, der kan begrænses eller skal begrænses til Danmark. Og dermed kan man også diskutere, om det er konkurrenceevnen kun i Danmark, man støtter, eller det er en øget effektivitet ved projektgennemførelse alle steder i verden. Men vi kan ikke lade os begrænse, at det giver andre. Det skal løfte os selv, og vi skal være foran, og så må andre gerne følge efter. Så hvis jeg skal sige, hvad tror jeg, vi opnår? Jeg håber på, at nogle af pilotprojekterne kan sandsynliggøre, at de er bedre end den traditionelle måde. Det er sådan trin nummer et. Og jeg siger nogle af dem, for jeg tror faktisk ikke, at det er alle, der gør det. Jeg vil til hver tid sige, at effekten må være det vigtigste. Der er ikke nogen, der har glæde af, at vi kører et projekt, og vi leverer varen til den aftalte tid og inden for det aftalte budget, hvis det ikke skaber den effekt, som det var tiltænkt, da man startede projektet. Det er spild af ressourcer. Vi har en model, hvor vi forsøger at få noget firkantet til at passe til noget rundt. Og min mission er at få opfundet den runde projektmodel. Så vi får en rund projektmodel, der passer til en rund verden. Det gør det også lettere for danske virksomheder andre steder i verden at få sine projekter gennemført mere effektivt og med en højere effekt, en højere impact på det mål, man har med projektet. Så ja, lad os række efter stjernerne med projekt Half-Double. Og kommer vi bare godt ud i rummet, jamen så har vi bevæget os et sted hen, hvor der ingen har været før.